Ja, ja, ja. Vi kører noget mere, Vinge. Vi skal flyve rundt her i weekenden. Og der kører vi noget Vinge her igen. Godt med skiver på. Og vi kan se her, hvordan hans Holms Vinge her, den giver en altså gas og hans arme, skulder. Se her, på. Det er, man får af at træne bare en lille månedstig her. Der er ikke så meget pis her. Det er fandme godt at se. Lækkerier. Sådan godt, Holm. Ja. Yeah.